I har på øre. Vi skulle have været sammen i aften. På en lidt anden måde, end det bliver nu. Men sådan er det. Jeg har bestemt, at aftens andagt skal tage udgangspunkt i en salme, som vi har stående i Sanger og Salmer. Den står også i salmebogen. Men i Sanger og Salmer, der er det nummer 489. Hvis du har sangbogen liggende i nærheden, så kan det være, at du synes, det er rart at følge lidt med der. Det er en salme, som hedder Ængstet Hjerte. Og jeg synes, at den siger noget godt hen i den tid, vi er i lige nu. For mig i hvert fald. Og det har jeg lyst til at dele. Jeg har bygget det op sådan, at jeg vil læse et enkelt vers fra salmen, og så vil jeg knytte nogle ord til og nogle bibelvers, som jeg synes siger noget op ad hinanden. Og det er ikke nødvendigvis vigtigt, at du tager hele forløbet til dig. Måske er der et enkelt salmevers eller et enkelt bibelvers, som særligt kan opmuntre dig eller styrke dig på en eller anden måde i aften. Og så tag det med. Ja. Jeg vil bede en kort bøn, inden jeg fortsætter. Kære far i himmel, kære Jesus, frelser og kære Helligånd, vil du være os nær, nu hvor vi er sammen hver for sig? Vil du velsigne? Vil du tale til os? Både til tanke og til hjerte? Tak, at du er os nær. Amen. Det første vers lyder sådan her. Ængstede hjerte, op af din smerte. Glemmer aldeles du alt, hvad du har. Frelserens venskab, nåde og kendskab. Endnu han lever og er, som han var. Bekymringer og uvished. Begrænsninger. Der er simpelthen så mange ting omkring mig lige nu, der er forandret. Og jeg synes, at det nogle dage godt kan være svært at finde nogle gode og konkrete holdepunkter sådan i min hverdag. Men der er en ting, som på ingen måde forandrer. Jesus. I Hebræerbrevet, der kan vi læse sådan her. Kapitel 13, vers 8. Jesus Kristus er den samme i går og i dag og til evig tid. Det er noget, jeg har mindet mig selv om mange gange de sidste mange måneder. For mig er det et helt vildt vigtigt holdepunkt, at Jesus, han er ikke ændret. Han har ikke ændret sig. Han er den, han altid har været. Gud er den, han altid har været og altid vil være. Så det må vi holde fast i, også når tingene de vælter rundt omkring os. Jeg vil læse vers 2. Tænk på hans sejr. Tænk, hvad du ejer. Ej i dig selv, men i frelseren, kære. Ren og retfærdig, himlen værdig. Ej i dig selv, men i Kristus, du er. I det her vers, der bliver vi opmuntret til at se væk fra os selv. Stop med at kigge indad hele tiden. Og så se hen på Jesus. Og hvem er han? Hvad er der med ham her, Jesus? Hvad er det, han kan? Og hvad er det så betyder for mig? Jeg vil læse nogle vers fra Efeserbrevet. Kapitel 2. Vers 4. Der står der, men i sin rige barmhjertighed og på grund af den store kærlighed, han elskede os med, gjorde Gud os, der var døde i vores overtrædelser, levende med Kristus. Af nåde er I frelst. Og han oprejste os sammen med ham og satte os med ham i himlen i Kristus Jesus. Jeg skal læse på vers med. For i de kommende tidsalder at vise sin overstrømmende rige nåde og sin godhed mod os i Kristus Jesus. For at den nåde er i frelst ved tro, og det skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Det er simpelthen Jesus,
der er omdrejningspunktet i vores frelse. Det er så vigtigt, at vi igen og igen bliver mindet om det. Det er det i hvert fald for mig. Jeg skal igen og igen mindes om, at jeg skal kigge op fra mit eget rod og mine egne bekymringer og mine egne prioriteringer, hvor nogle gange er der nogle ting, der kan blive sådan lige lidt mere vigtige, end de måske er i det helt store perspektiv. Og skal jeg se på Jesus, for det er i ham, jeg får alt. Det er i ham, jeg har noget, som jeg har så meget brug for. I Jesus, der bliver jeg ren og retfærdig og himlen værdig. Ja. Jeg vil læse det tredje vers. Skønt du det ikke ser eller føler, har du en evig retfærdighedsfred. At vi er rene skyldes alene lammet, der døde i synderes sted. Guds aller største ønske, det har altid været, at et hvert menneske skulle frelses. At han kunne genoprette den relation, som han har skabt mennesket til. Nemlig, at vi skulle være fuldstændig frie i vores adgang til Gud. Ligesom vi kan læse om hele begyndelsen af Bibelen, at Adam og Eva, de kan gå sammen med Gud i haven. Så tæt ønsker han, at vi alle sammen skal opleve det. Men det kostede Gud dyrt. Det var ikke bare lige at rydde lidt op. Det kostede hans egen søn. Og vi læser fra Johannes evangeliet kapitel 3. De vers, som jeg som barn lærte at kalde for den lille bibel. Det var Johannes 3:16. Jeg vil også læse vers 17. Fordi jeg synes, at det faktisk siger noget meget, meget væsentligt, også om Guds væsen. Der står: For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Der er en hel del ting i de her vers, som jeg synes er godt og vigtigt. For det første, så får vi slået fast, at Gud han elsker. Han elsker mennesker. I hele verden. Og når Gud han elsker, og der står noget i vejen for den kærlighed, så handler han. Kærlighed og handling, det hænger uløst sammen. Og for det andet, i vers 17. Gud sendte ikke sin søn for at dømme verden. Det var ikke målet. Målet i Guds frelsesplan handler ikke om dom. Dommen er en konsekvens af synden og ulydigheden mod Gud. Men det er ikke målet. Målet er frelse. Det er det, Jesus han er kommet for. Og han ønsker at frelse alle. Mig. Og dig, men også alle de andre. Og derfor må vi frimodigt også dele Guds ord med hinanden og med mennesker. Jeg læser vers 4. Gud er din fader, dig ej forlader. Sønnen endnu som sin broder, der ser. Trofast dig ånden, tager ved hånden, leder dig fremad. Hvad ønsker du mere? Gud han sendte sin søn. I det her vers der nævnes Gud Fader, Gud Søn og Gud Helligånd. Altså det vi kalder for treenigheden. Og vores far, han elsker os ubetinget. Og vi har lige læst Johannes 3:16 om, hvad det er Guds kærlighed til os, den koster ham. Og Guds søn, han har givet os et helt særligt løfte. I det, som vi kalder missionsbefalingen, at han vil være med os alle dage ind til verdens ende. Og lige efter han har sagt det cirka, så forlader han den her jord. Og det kan virke ret modstridende. Men jeg vil læse nogle vers fra Johannes evangeliet kapitel 16,
hvor Jesus han forklarer, hvorfor han tager afsted. Kapitel 16 fra vers 7. Jesus siger sådan her: "Men jeg siger jer sandheden. Det er det bedste for jer, at jeg går bort. For går jeg ikke bort, vil talsmanden ikke komme til jer. Men når jeg går herfra, vil jeg sende ham til jer. Og når han kommer, skal han overbevise verden om synd og om retfærdighed og om dom. Om synd, at de ikke tror på mig. Om retfærdighed, at jeg går til faderen, og I ser mig ikke længere. Om dom, at denne verdens fyrste er dømt. Jeg har endnu meget at sige jer, men det kan I ikke bære nu. Men når han kommer, altså sandhedens ånd, skal han vejlede jer i hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, men alt hvad han hører, skal han tale, og hvad der kommer, skal han forkynde for jer. Han skal herliggøre mig, for han skal tage af mit og forkynde det for jer. Alt hvad faderen har, er mit. Derfor sagde jeg, at han skal tage af mit og forkynde det for jer." Så den måde, at Jesus løfte om at være med os alle dage indtil verdens ende, det er lige netop Helligånden. Og Helligånden, han har til opgave at tale Guds ord ind i vores liv. Både de ord, som viser synden i os, og de ord, som forkynder Guds tilgivelse og nåde, så vi kan få håb og trøst ind i vores liv. Det er der simpelthen bare liv i til hver eneste dag, også til de svære dage. Jeg vil læse vers 5. "Hjemad vi stunder, o hvilket under, salige er vi og sukker dog tit. Tror os i våde, ejer dog noget, bor i Guds borg, og det mærker så lidt." Jeg slog lige et enkelt ord op selv nu her, da jeg sådan forberedte mig. Det her med at tro os i våde, at lige det betyder. Måske havde jeg en fornemmelse af det. Men det handler om at se sig selv være i nød. Så selvom vi ofte er salige, så er vi også tit, så sukker vi og tænker, at vi er i nød, og så ejer vi alligevel Guds nåde. Og vi bor i Guds borg, selvom det ikke mærkes helt vildt tydeligt. Jeg vil læse nogle vers fra Filipperbrevet i kapitel 3. Vi kommer sådan lidt rundt omkring her. Det håber jeg, at I kan være med til. Filipperbrevet kapitel 3 fra vers 12. Der siger Paulusen her: "Ikke at jeg allerede har grebet det, eller allerede er blevet fuldkommen." Altså han har ikke grebet fuldkommenheden endnu. "Men jeg jager efter det, om jeg virkelig kunne gribe det, fordi jeg selv er grebet af Kristus Jesus. Brødre, jeg mener ikke om mig selv, at jeg allerede har grebet det, men dette ene gør jeg. Jeg glemmer, hvad der ligger bagude, og strækker mig frem mod det, der ligger forude. Jeg jager mod målet efter sejrsprisen, som Gud fra himlen kalder os til i Kristus Jesus." Vi kristne, vi har et mål, som er blevet fortalt os. Vi har et mål om et liv på den nye jord. En jord, der på en hel del måder, tror jeg, skal ligne den jord, vi kender. Men også en jord, der er helt anderledes, for der er ingen smerte og ingen sorg, ingen bekymring. Vi er ikke der endnu. Og vi forstår nok heller ikke, eller det gør vi ikke. Og jeg gør slet ikke. Vi forstår slet ikke fuldt ud, hvad det er, det vil sige, at vi skal være der. Men det, som de her vers blandt andet siger noget om, det er, at fordi vi er i Kristus, så har vi allerede del i det. Og når vi allerede har del i det, så er der ingen grund til ikke at både glæde sig til det og stræbe efter det og gå op i det, for det er vores. Måske kan man sammenligne lidt med at skal købe en ny bil. Så sætter man sig ind i, hvad er det for en type bil, vi skal have. Og hvad skal den kunne, og hvad farve skal den have. Og så skal man ud og kigge på den med forhandleren. Og når vi så ved,
nu er det den her bil, vi skal have, så skriver man under, og så har man købt den, og så er det ens egen bil, men man har den ikke endnu. Fordi der er lige nogle ting, der stadigvæk skal gøres klar. Der er lidt leveringstid på den her bil, men man glæder sig og fortæller gerne om det. Den har lige den her farve, og den kan lige det her, og det bliver simpelthen så dejligt, når jeg får den her bil at køre i. Det handler ikke om, at jo mere jeg stræber efter livet på den nye jord, at så får jeg endnu mere del i det. Jeg har fuldstændig del i alt, hvad Gud han vil give mig, når jeg tror på Jesus. Det bliver hverken mere eller mindre af, hvad jeg ellers gør. Men det er så fantastisk, det jeg har fået del i. Så er simpelthen ikke grund til ikke at gå op i det. Jeg vil læse vers 6. Her er også givet loven for livet. Vandre i troen, ej skue som hest. Stakkede dage, kun får du smage, hvad du i Kristus dog ejer for vist. Jeg taler af og til om livet som en vandring, og det er der mange, der gør eller har gjort, og Bibelen gør det også. Og vi skal ikke gå den her livsvandring alene. Gud er med os. Og Gud, han vil give os det, vi har brug for. Jeg har lige nævnt det her med, at vi i virkeligheden har alt. Og det er også det, Gud han vil give os. Og nogle ting oplever vi først på den nye jord. Men vi får også en masse givet, mens vi er her. Og Bibelen er jo fuld af løfter. Og i Matteus evangeliet, står der også nogle, der er mange kendte vers, hvor Jesus i forbindelse med hans bjergprædiken, blandt andet også nævner det her i kapitel 6, vers 33. Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Så vær da ikke bekymret for dagen i morgen. Dagen i morgen skal bekymre sig for det, der hører den til. Hver dag har nok i sin plage. Søg først Guds rige. Søg det, der er mest væsentligt, som det første. Og for mit eget vedkommende, så er det godt, at den opfordring, den er nævnt så konkret og så tydeligt i min bibel, for jeg har brug for det. Jeg gør det ikke af mig selv. Jeg har brug for at blive mindet om, at jeg skal søge Guds rige. Og det er det vigtigste for mig. Og Gud han vil give os alt, hvad vi behøver. Men Bibelen udelukker ikke, at vi oplever noget, der er svært. Der vil være ting, som vi bekymrer os for. Men det betyder ikke, at Gud ikke er der, og at han ikke er nær lige præcis det, vi har brug for. Og han har styr på det. Frelsen er i hus. Og der kommer en dag, hvor vi skal opleve det liv fuldt ud. Jeg vil læse det sidste vers. Vers 7. Op af din smerte, ængstede hjerte. Glem ej aldeles, hvad altid du har. Kristus har købt dig. Toet og døbt dig. Endnu han lever og er, som han var. Her vender vi sådan ligesom tilbage til udgangspunktet i salmen. Det her med, at vi kan være ængstelige og bekymrede. Og selvom det kan være svært her i livet, så er Jesus stadig den samme. Han er den mægtigste. Han var med til at skabe himmel og jord og os. Og Jesus er den samme. Han er vejen. Han er sandheden, og han er livet. Det står i vores bibelbog. Og mit ønske for dig og for jer, det er, at du vil få lov til at opleve både i dag, i morgen og i livet fremover, at det er godt at føles med Jesus. Og der kommer også en dag, hvor vi kan føles med ham ind i evigheden. Og der
der bliver rigtig godt at være. Det bliver en fest, og det bliver et liv, og det bliver ubeskriveligt. Det må vi gerne glæde os til. Og det må gerne fylde lidt ekstra i os, tror jeg, når tingene er svære, og vi har brug for noget godt at se frem til. Og når vi så også har dage, hvor noget er rigtig, rigtig godt og rigtig dejligt, så synes jeg, det er så dejligt, hvis jeg sådan lige en gang imellem bliver mindet om det. Der kommer faktisk en dag, hvor det bliver endnu bedre, end det jeg har nu. For jeg ejer alt i Jesus. Vi skal lige bede en bøn. Kære Jesus, tak, at du var villig til at gå i døden for mig og for alle mennesker. Jesus, tak, at du adlød din far. Du har været der, hvor jeg aldrig behøver at komme, i dødsriget. Du har besejret døden. Og det betyder, at jeg må leve evigt med dig på den nye jord. Der er meget lige nu her i den her tid, som vi ikke forstår, og som både kan virke bekymrende, kan virke irriterende, begrænsende, kan virke uvist. Der er mange ting i spil. Og jeg beder om, at du vil se til den enkelte. Vil du være snær, vil du give os lige præcis det, vi har brug for. Bed også om, at du vil hjælpe os til at være især og få blik for det eller de mennesker, som vi kan være noget for, som vi kan ringe til, eller skrive til, eller gøre noget andet for i den her tid, selvom vi måske ikke kan mødes. Jeg beder for fællesskabet her i Indermissionen, jeg har på øre, beder om, at du vil velsigne det. Vil du styrke kærligheden? Jeg beder om, at du også vil lade dit ord lyde klart, både i Indermissionsfællesskaber, men også i vores kirker ud over landet. Jeg beder om, at dit ord må nå mennesker, og at det må lede til omvendelse til dig. Og jeg beder om, at hvis du kan bruge os, så send os. Vil du give os frimodighed og ører, der kan høre, hvad du siger til os. Og hjerter, der elsker de mennesker, vi møder. Og villighed til at gå og gøre det, du gerne vil. Så beder jeg for hele den situation, som både Danmark, men også resten af verden lige nu er i med den her pandemi. Jeg beder om, at du vil hjælpe alle de beslutningstagere, som skal beslutte, hvordan det skal håndteres i de forskellige lande. Jeg beder også for dem, som producerer vacciner, og dem, som skal få dem ud til mennesker. Jeg beder om, at det må lykkes. Bed om, at vi må få lov at blive bedre tider igen, hvor vi kan mødes frit. Hvor vi også kan give hinanden et klus, uden at bekymre os. Tak fordi, at vi må lægge både det her, os selv, de mennesker, vi på en særlig måde tænker på, og dem, som er særligt udfordret i den her tid. Vi lægger os alle i dine hænder, far. Bed om, at du vil være os nær. I Jesu navn. Amen. Og nu vil jeg prøve at synge salme. Og det vil jo være hyggeligt, hvis du har lyst til at synge med det. Ængste ved hjertet.
for i aften. Guds fred.